ser der meget godt herfra. Ja. Jeg har forstået. Ja, det er nok ikke en halv time mere. Fordi så kan vi gå op til gården, og så er der faktisk kun tilbage turen. Der er ikke mere, vi kan også møde på derhjemme. En ekstra del med en søg på det. På et eller andet tidspunkt hele tiden. Jeg må hellere ringe hjem og lige og der er en rygsæk her. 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 Der er en rygsæ